hej igen. Eller hej med dig, hvis du er ny. Og hvis der du føler, at du bliver driblet tilbage til de her læsninger og får rigtig meget ud af det, så overvej at abonnere. Og om ikke andet, så like videoen, fordi det hjælper min kanal rigtig, rigtig meget. Men godmorgen, god eftermiddag, eller god aften, eller måske endda god nat, alt efter hvornår du lige snubler over den her læsning. Det er umådeligt mega lækker dejligt at se dig igen, fordi du gør bare det hele. Altså det er dig, der gør en forskel bare ved, at du er her. For du er lige så meget den her kanal, som jeg er. Jeg er bare en meget simpel og ydmyg budbringer igennem mine læsninger her. Som titlen ligesom indebærer vejledning til din situation, eller vejledning, du har brug for. Og jeg fik med det samme den her fornemmelse af, at du står i en situation, hvor du virkelig har brug for en form for vejledning, eller en retning, eller en guidning, eller et eller andet. Og jeg blev med det samme bare draget til den læsning her. Fordi vi står jo alle sammen i en eller anden form for en situation, hvor vi virkelig, vi ved ikke rigtigt, om det er øst, vest, nord, syd, eller hvad vi skal gøre, hvad vi ikke skal gøre. Så det er det, som titlen ligesom indebærer. Inden vi går i gang, så husk for Guds skyld, at det her, det er en generel læsning. Så den er meget mere lidt flagrende og meget mere bred end private læsninger, der er hovedfokuseret. Hvor at i de her generelle læsninger, der breder jeg mig bredt, sådan så at flest muligt kan få en eller anden form for tolkning ud af det. Så husk det, fordi noget vil resonere til dig, og noget vil resonere til en anden. Så derfor er det din ypperste, vigtigste opgave at tage, hvad du kan bruge, og lade resten ligge. Og nede i beskrivelsen, lige hernede under, så husk, der altid kun er virkelig lækre informationer. Der er blandt andet tidsmarkeringer, alt efter hvilken stak du bliver tiltrukket af. Der er links til, hvor du ellers kan finde mig. Primært Facebook, min offentlige side og min lille private gruppe. Der er beskrivelser af mig, hvad jeg laver, når jeg ikke sidder her og råhygger mig på YouTube, sammen med jer fantastiske, smækre, lækre, unikke mennesker. Så hvis der du går og tænker, om jeg måske kan være der behjælpelig, tjek beskrivelsen ud, og hvis der er et eller andet, som du har andet, som du måske, så smid en e-mail, der er også en tilknyttet e-mailadresse, og ellers så kommenter eller messenger eller et eller andet. Men uanset hvad, hvis du rigtig, rigtig gerne vil hjælpe mig og min kanal, så smid gerne en like, og også gerne en kommentar, for jeg elsker jeres feedback. Den er så... Jamen, jeg har aldrig nogensinde oplevet et fællesskab, som der er her på Facebook, i min kommentartråd. Hvor lækre mennesker I er, og alle jeres rosende ord og jeres feedback, skidt eller dårligt, det er super, super lækkert. Men til den her læsning, Smukke dig, der har de her energikort ment, at det er dem, vi skal bruge som hovedtemaet af læsningen. Så jeg tænker, lad os sprøjte ud i, og lad os se, hvad for nogle fantastiske, smukke, dejlige kort, der simpelthen melder sig til vores tjeneste her. I forhold til, så du har mulighed for at spore dig lidt ind på, hvad der ligesom resonerer til eventuelt den situation, du står i. Til stak nummer 1, der har du det 5. chakra med ærkeenglen Gabriel. Og når vi har med det 5. chakra at gøre, så har vi noget med det her kommunikations, altså halschakra, det her jeg taler chakra. Så jeg har en følelse af masse misforståelser og en form for kommunikation, der er simpelthen røget i den gale hals. Og som bliver misforstået rigtig langt hen ad vejen. Men husk nu, når vi snakker omkring halschakrat, så snakker vi omkring hele området faktisk. Fordi at kommunikation og jeg taler, det har jo også noget at gøre med, hvordan du taler til dig selv. Men også vibrationerne i øregangene. Altså, hvad hører du andre mennesker siger? Det dækker over rigtig mange ting. Til stak nummer 2 her, der har vi verdenen. Okay. Vejledning til din situation. Jeg får i hvert fald i den grad noget med connecte. At forbinde sig med verden.
Og jeg får med det samme noget omkring det der med, hvis der er tomt for klienter, eller hvis der er andre måder, du er ved at starte et eller andet op, eller noget i den stil. Det har noget at gøre med connection til andre mennesker at gøre under verdenen her. Til stak nummer 3, der har du simpelthen blomstrende overflod, men som vender på hovedet. Og dem, der har fulgt med et stykke tid, ved, at når sådan et energikort vender på hovedet, så har jeg en fornemmelse af, at det enten er tale om en blokering, eller en tilstand, der lige så stille kan gå over. Og selvfølgelig er der så også kortets oprindelige betydning i forhold til, hvis det er reversed, altså omvendt. Men jeg har virkelig en fornemmelse af, at det første besked, jeg fik ind, det der, jeg føler, at uanset hvad jeg rører ved, så er det som om, det bliver ikke rigtigt til noget. Det er som om, det nærmest mine muligheder smuldrer imellem fingrene på mig, af den fornemmelse, jeg får ind omkring det her kort. Så det kan være, det er noget, der resonerer til dig. At det måske er i den situation, du står i. Ja. Eller følelsesmæssig velvære får jeg også ind. At du kører meget på pumperne. Og har svært ved at finde livets glæder. Ja. Man kan have fantastiske smukke dejlige. Det var simpelthen de 3 fantastisk vidunderlige smukke dejlige kort, der kom. Så nu er det dig, der skal på arbejde. For du skal bruge din superpower, din magiske evne, din intuition og din mavefornemmelse. Fordi den vil helt sikkert guide dig til præcis den læsning, du har brug for. Det kan være, at du bliver tiltrukket til en, flere, dem alle eller en bestemt rækkefølge. Husk, for Guds skyld, der er absolut ingenting, der er forkert. Hvis det er, at du får en bestemt rækkefølge ud fra flere, så kan det have noget at gøre med forskellige områder af dit liv, eller at dem, der er oppe, mener, at du simpelthen har brug for beskederne i den helt rigtige rækkefølge, for at det overhovedet giver mening for dig. Så ja, det kan også måske være, at du slet ikke bliver tiltrukket til nogen. Så er det bare at drible ud igen. Gå ned i playlisten, se om der er en anden læsning, der tiltaler dig mere end nogle af de andre. Husk, der er ingenting, der er forkert. Så kan det være, at du vender tilbage til den her senere. Men med det sagt, så vil jeg give dig et lille ganske kort øjeblik, så du i ro og med kan sætte dig ned og kigge på de her fede, lækre kort til stak nummer 1 med det 5. chakra her, med ærkeenglen Gabriel. Det stak nummer 2 med verdenen, og stak nummer 3 med blomstrende overflod, der ligesom vender lidt på hovedet. Så der er en form for blokering i forhold til det. Så med det sagt, så ses vi om et ganske kort øjeblik til din læsning. Og jeg tænker, at vi er lige så stille ved at være maks klar til at gå i gang med din læsning. Og har du brug for lidt ekstra tid, smukke dejlige dig, så er du altså velkommen til at pause videoen og få alt den tid i hele verden, som du i den grad fortjener og eller måtte have brug for. Med det sagt, så ses vi til din læsning. Hej smukke dejlige dig. Der bliver simpelthen tiltrukket til stak nummer 1 her, med det 5. chakra ærkeenglen Gabriel. Igen får jeg noget omkring noget kommunikation, der er gået i vasken, misforståelser, måske du har misforstået, der er nogen, der har sagt et eller andet i den kategori. Og eller at det måske simpelthen har noget at gøre med din kommunikation til dig selv. Jeg kunne faktisk godt tænke mig lige at finde bogen et ganske kort øjeblik.
For jeg føler, der er et eller andet i den her, som er vigtigt at få med. Altså Gabriel, han sender rigtig, rigtig kraftfuld energi til dit halschakra, så det er noget med, og det var lige netop det, jeg følte, jeg manglede, at du med Erkengel Gabriel får du virkelig, virkelig hjælp til at få renset og bragt dit halschakra i orden, så du virkelig har mulighed for at kommunikere på den bedst mulige måde. Omkring din situation her. Jeg tænker i hvert fald, at din situation afhænger rigtig meget af kommunikation, som er vigtigt, at der bliver kommunikeret klart og tydeligt ud. Du har måske haft problemer med at udtrykke dine følelser eller idéer i fortiden, men Gabriel er her for at fortælle dig, at din sjæl længes efter at tage det næste step nu. Vær opmærksom på sand kommunikation, som også inkluderer, hvordan du snakker til dig selv, så aldrig benægt din virkelig vidunderlige værdi. Tal op for dig selv. Skriv i en journal, fordi det har også noget med kommunikation at gøre, med at skrive en journal eller et eller andet. Lad dine ord flyde. Nu er det tid til at udtrykke dig selv frit og fuldt. Og universet vil altid ære dit valg ved at gøre sådan. Yes, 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 sir. Men lad os springe ud i det. Heroppe, der har vi orakelkortene. Vi har stjernedragerne, og så har vi telepatioraklerne. Og hernede, der har vi så tarotkortene, og her har vi Osho Zen tarotkortene. Vi har tarot oppositioner, eller tarot og modsætninger, fordi vi har både positiv og negativ i samme, alt efter hvordan den vender. Herover har vi Rider-Waite. Og som en lille bitte teaser, yes, så har jeg nogle kort lige derovre, som er ganske nøjes, som er spritny, som bare venter på at blive bragt i brug. Og der tænker jeg, at vi bruger den til en Final Destination vejledning, eller sådan noget i den stil. Men lad os springe ud i det, og lad os se i forhold til din situation. Din situation med det her kommunikationshuddelihud. Og vi tager lige orakelkortene, nu vi er, telepati-orakelkortene, nu vi er i gang her. Og lad os se i forhold til din nuværende situation. Jeg kan godt se, at der gerne vil mange flere op, men vi begrænser os, gør vi. Siger jeg. Så lad os se her. Det første kort, du har, det er tillid. Kærlighed og venskab. Wow. Det næste herover, der har du forbindelse. Dine forbindelser. Din forbindelse er uendelig og unbreakable, altså ubrydelig. Du bliver nødt til at stole på, at dine ord har værdi for jer ind. Med connection herover med forbindelse, der har jeg faktisk en følelse af, at Gabriel også lige spiller en lille puslingepus herover også. Fordi at jeg tror slet ikke, du er klar over, hvor kraftfuld din forbindelse rent faktisk er til dem deroppe. Fordi det er som om, de ser dit værd foran. De ser dit værd og ved, hvor værdifuld du er. Og jeg tænker, det er derfor, at de også står lidt undrende over, hvorfor det kan være så svært for dig at kommunikere i den situation, du står i lige nu og her.
Igen, de forstår rigtig, rigtig godt, får jeg ind, at kommunikation kan være svær, fordi man tænker rigtig meget over andre menneskers følelser, hvordan de tager det. Men en gang imellem, så bliver man nødt til at skøjte det til side, og lægge det lidt bag sig, fordi at dine ord er vigtige, og jeg har noget med nogle idéer. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg fik noget med nogle idéer. Nogle idéer til nogle planlægning, måske i en eller anden form for projekt eller andet. Og vi har jo også kærlighed og venskab. Og igen kan jeg ikke lade være med at se dragen her. Hvis du prøver at lægge mærke til det, det ser næsten ud som om dragens hale går over og går ind i hendes tredje øje. Så det passer meget godt med de her visioner her. Og igen, derfor er det rigtig, rigtig vigtigt i forhold til den her kommunikation at være klar, præcis og tydelig. Og det gælder også uanset om det er venskab. Og lige pludselig fik jeg bare en overvældende følelse af, som om at det har noget at gøre med venskaber generelt set. At det er der kommunikationen den er gået lidt løbsk og er gået lidt forfejlet i forhold til et venskab, som rent faktisk er på vippen til måske endda at gå helt galt. Men jeg tænker, lad os springe ud i det, og lad os se, hvad de resterende kort ligesom melder sig på banen med. Så lad os lige deep dive ud i det halløj her. Fordi igen, vi kender alle sammen, når det er, at kommunikationen, ligesom bliver tabt, eller hvad kan man kalde det? At man bliver misforstået. Og at der kan der ske en Helgolands masse grimme situationer ud af. Og især i venskaber og sådan ting her. Men lad os prøve at se her. Vejledning i forhold til din situation her. Okay, så tager vi også bare den. Sådan der. Jeg skal lige have stillet min vandflaske et andet sted hen. Derover, sådan der. Men spændende. Eller nej, det er ikke en skid spændende. For når det er, at der ligesom sker nogle kommunikationsproblemer i et hvert form for venskab, så er det bare noget fis og noget fusk og noget tjusk og noget øvtræls noget. Kender det. Mange venskaber kan rent faktisk blive tabt og ødelagt på grund af forkerte opfattelser og forkerte kommunikationer. Sådan der. Så, men jeg tænker, vi deep diver lige ind i dem her først. Det første kort, du har, det er simpelthen 9 mønter på den negative facon. Og den næste, der har du det tredje trumfkort med kejserinden, også i den negative facon. Den næste, der har du 3 sværd, også i den negative facon. Så det giver i hvert fald et pænt billede af, hvad freak det er, der foregår. Og den næste, der har du 8 sværd, også i den negative facon. Jesus.
hvis det her venskab, det skal reddes, så kan jeg lige så godt sige det råt for usødet. Det er sådan set, at der er i den grad nogle ting her, som virkelig bliver nødt til at blive sat på spidsen, og som virkelig bliver nødt til at blive talt ud fra din side af. Samtidig med fik jeg også ind, at det muligvis er sådan, at din ven, kan det være ven, veninde, men det kan også være familie. Alle mulige ting her. Så for ligesom at få afdækket, om det er den ene, om det er dig, eller den anden, eller den ene, eller det andet her, så vil jeg gerne, jeg taler bare i generelle termer. Og så må du selv sætte dig eller den anden person ind. Fordi der er en her, der har været rimelig meget forrapfingret, hvis man kan kalde det sådan. Jeg har en følelse af, at personen føler, at tingene ikke er gode nok. Det er som om, at personen føler, at de hele tiden aldrig opnår helt præcis det, de gerne vil opnå. Og agerer faktisk rigtig umodent og hensynsløs og omsorgsløs ud fra det. Og har ikke nogen problemer med at angribe nogen som helst i deres omgangskreds. Og igen, husk, det kan sagtens være dig, der bliver opfattet sådan af andre. Det er derfor, det er vigtigt for mig, at du tager virkelig et godt kig i spejlet. Fordi igen, jeg gør mig ikke nogen som helst heldig her. Jeg skal også selv nogle gange kigge mig selv og tage en revurdering af mig selv i spejlet. Fordi vi alle sammen gør nogle ting, som vi ikke er klar over, eller som vi gør per automatik, fordi der er noget dybt følt inde i os, som får os til at reagere på den her måde, okay? Så hvis det er dig selv, prøv at høre på det. Der er ingenting, der overhovedet. Altså, man kan ikke gøre noget ved noget, man ikke er opmærksom på, okay? Og derfor gælder det især om kommunikation. Din egen kommunikation til dig selv, hvis det er det, eller din egen kommunikation til den anden person. Fordi at netop det her med, at personen absolut ikke har nogen problemer med at angribe andre mennesker, når det er deres egne værdier, og det, der betyder noget for dem, ikke bliver mødt. Hvilket ligesom giver personen en følelse af at være låst fast, giver en person en følelse af at ligesom være lænket og ikke kan røre sig ud af stedet. Personen har i hvert fald det er vigtigt, at personen får at vide, at andre menneskers værdier også betyder noget. Og at de ikke har første ret på. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg får noget af ældre dato. Måske det er, fordi det er 9. At vi er fra 1 til 9. Vi er næsten færdige. Så jeg ved ikke, om det er derfor, jeg får noget af ældre dato. At fordi de måske er ældre dato, at det så giver dem ret til, at de skal overtage førertrøjen hver evig eneste gang, der er et eller andet, der skal gøres, eller laves, eller planlægges, eller andre ting. Det er også vigtigt at kommunikere klart og præcist ud, hvor det er, at det bliver følt som om, at vedkommende er ligeglad. Dominerende. Mere
også med de 3, er mere en modtager end en giver. For det får jeg klart ind med de der 2 træer, der ligger her i midten. At det er som om, at der er sket en kommunikationsbrist i den her forstand med, at der er en følelse omkring det her med, at den ene står og føler, at man skal give sig og give sig og give og give og give, og faktisk ikke rigtig få noget tilbage igen. Med de her 2 træer, fordi det har rigtig meget med give og modtag. Og sjovt nok, som jeg sagde med planlægning, for det er 3 også rigtig meget indover omkring at planlægge fremskridt, at planlægge udvidelse eller vækst. Fordi i forhold til det, der er der nogle alt for usunde forventninger til andre menneskers værdier og til andre menneskers tanker og følelser og meninger. Og det er også vigtigt at få kommunikeret ud. Og jeg tænker også, det er det, der er vejledning til din situation lige nu, at det er vigtigt at kommunikere ud, at du rent faktisk føler dig presset op i en krog, eller at, ja, nu siger jeg dig, for jeg får mere og mere det der end med, som om, at det er ligesom, at der er din følelse, du står med her. Igen med tillid, kærlighed og venskab, der gælder det jo rigtig meget i form af kommunikation, og kommunikere det ud, at prøve at høre, som venner, vi deler, og du skal ikke tage det hele, og jeg vil heller ikke have det hele. Så det gælder virkelig omkring kommunikationen her, at binde sig selv fri, løsne sig selv op og komme ud. Og lad være med at bøje nakken. Fordi lige nu, den bedste vejledning der, tal og sæt ord på. Men pas på med ikke at blive for overdominerende og for uretfærdig med din mund. Selvom jeg har faktisk lyst til at sige, en gang imellem, så er det altså freaking nødvendigt. Sorry, det mener jeg faktisk. Fordi en gang imellem, så er det faktisk, hvis der er nogle personer, der har den her adfærd, så er det freaking okay, at man begynder at være virkelig skarp og virkelig hård og sige, prøv at høre her. Prøv lige at høre her. Stop. Bare stop. Lad os gå herover og kigge. Det første kort, du har, er tune ind med 4 vand. Det næste kort, du har herover, det er tillid. Du har tillid igen, så der er rigtig, rigtig meget om tillid her. Kan vide, om der er noget med din tillid, der er blevet brudt i forhold til den her adfærd her. Lad os se, det næste her, det er genfødsel med 10 skyer. Og det her, det er ridder af vand, tror jeg nok. Og det her, det er så stavenes S, eller S, altså ildens S. Med kilden. Så genfødsel og kilden. Jeg kan ikke lade være med at se på det her billede. Prøv en gang at se baggrunden. Altså, det bekræfter mig bare et eller andet endnu mere. Jeg har lyst til at gå over og vende dem her med det samme. Det første du har, det er 5 mønter, der vender på hovedet, og jeg gider ikke stå på hovedet, så jeg vender det lige rundt et ganske kort øjeblik. Sådan der. Og det næste kort du har herover, det er 2 stave, der vender på hovedet. Det næste kort her, du har, det er ridder af bærer, der vender på hovedet. Det var da utroligt, var. Nå. Og det sidste, men ikke mindst, det er som også et kort, der vender på hovedet, og det er mådehold. Eller udholdenhed. Haha. Okay. Jeg tror simpelthen, jeg tager de her over først, fordi de er lidt mere i den negative retning. Eller er de?
Fordi de 5 bærer eller mønter her, der får jeg med det samme det her med, at du har haft en følelse af, ligesom de 9 mønter også ligesom giver et klart, tydeligt billede af, hvis du ser kvinden og manden her. Og hun ser sgu ikke særlig tilnærmelig ud. Nej. Men jeg har stærkt klar en følelse stadigvæk det her med, at du har følt dig ligesom, det er som om du har følt, du har fået det her afslag, som om at du ikke rigtig er god nok, og dine værdier ikke rigtig betyder noget. Når det her kort så vender på hovedet herover, så giver det mig en klar fornemmelse af, at der er bedre tider på vej. Fordi at jeg har lidt på fornemmelsen med de 3 sværd her, at det muligvis godt kunne være noget med, at der er flere, der rent faktisk deler dit synspunkt omkring din situation med det her problematisk kommunikation. Og jeg kan simpelthen godt forstå, at du har virkelig svært ved at kommunikere. Men det er bydende nødvendigt, og det er i hvert fald den aller vildeste vejledning lige nu her. Det er bydende nødvendigt. Kommunikation. Når vi har de 2 stave herover, så er du rigtig meget i tvivl omkring, hvilken retning du skal gå. Fordi du føler et eller andet sted, at verden den ligger for langt ude for rækkevidde. Og det har især noget at gøre med din manglende tiltro til dit eget halschakra. Igen bare rolig, Gabriel. Han er der, og universet er der. Der er faktisk rigtig mange omkring dig. Og grunden til, at du rent faktisk har svært ved at, eller er ubeslutsom, eller i tvivl om, hvilken handling du skal tage lige nu og her, andet end selvfølgelig at kommunikere. Men jeg føler også det samtidig med, er på hvilken facon du skal kommunikere med de 2 stave her, der er du rigtig meget i tvivl. Fordi der er ligesom tallet 2, der er den ene retning, og så er der også den anden retning. Og et eller andet sted, jamen så er du lidt bekymret for med de her 2 stave, om den energi, der er den anden person har, vil eskalere konflikten yderligere. Og der er noget omkring noget misbrug af en eller anden slags. Om det er alkoholmisbrug, eller misbrug af euforiserende stoffer, eller generelt set bare dårlige vaner, trøstespisning, impulsiv indkøb af enhver art. Det kunne måske godt være, når der er mønter herinde over. I don't freak know. I hvert fald så er du stagneret i at bevæge dig fremad, fordi du stadigvæk med ridderen af bærer her, der vender på hovedet, jamen så tyder det meget på, at I ligesom har bevæget jer stille og roligt imod denne her situation, hvor I står i lige nu og her. Og det muligvis har noget med en yngre person at gøre, og det kan også sagtens have noget med en ældre person at gøre. Det kan måske være dig som mor og din unge mand til barn, der muligvis ikke har det godt på grund af noget misbrug af en eller anden slags. Det blev lige pludselig en meget detaljeret læsning, det her. Og ud fra det kan det måske være det person her, der føler sig låst fast og ikke rigtig kan se nogen udvej og har et eller andet sted faktisk brug for, at du åbner dit halschakra og taler til dem og for dem.
Men igen, det er igen en generel læsning, så det er ligesom det kan være et scenarie. Uanset hvad, så selvom tingene de har været bedre, så har du stadigvæk følt, du stadigvæk ikke har været godt nok, som om du ikke har følt, du har kunne været blevet lukket inde her. Som om, at uanset hvornår du kommunikerer ud omkring dine egne følelser, at så bliver det bare misforstået. Så bliver det misforstået som om, at du er kedelig, og at du ikke rigtig forstår de andre, og at du ikke rigtig tager ansvar for andre end dig selv, som om du nærmest er sådan en ego-rytter. Hvilket i sig selv følelsesmæssigt virkelig kan gøre det til en meget, meget svær beslutning. Hvilken retning, hvilken bevægelse du skal tage fremad, og hvilket valg du eventuelt skal tage. Fordi du hele tiden reflekterer imellem de her to scenarier. Enten bliver det skidt, og ellers så bliver det rigtig dårligt. Det kan også være, at det er vedkommende der har ligesom fortalt dig om et eller andet med, at de synes, at du har nogle dårlige, grimme vaner, eller har en uheldig tilknytningsforhold til bestemte ting. I don't freak know. Men ja. Du skal i hvert fald begynde at få balance. Få balance i dit følelsesliv, som hun også viser her, fordi hun faktisk har en fod nede i vandet og en heroppe, og med vand, der ligesom bliver delt lidt ud imellem de bæger der. Så det er virkelig vigtigt, at du, og vejledning også for dig, at det er det her med, tag et bestik af dine egne værdier, og vær sikker på, at du holder fast i de rigtige værdier. Fordi igen, når det vender på hovedet her, så vurderer jeg det som om, at der er bedring på vej. Og nogle gange bliver man nødt til at tage en beslutning. Og lade være med at overanalysere. Fordi der har en følelse af, der sker herover. Især det her med udholdenhed, der vender på hovedet. Der får jeg også meget det der ind omkring, som jeg har sagt med alt det andet her, at du er for meget hensynstagen til andre menneskers følelser, hvilket får dig til at være i mistrivsel. Råd og vejledning her, det er, at jamen, sæt dig ned og tune ind, kast dig nu bare ud i det. Kast dig nu bare ud i at tune ind, fordi når det er, du tuner ind, så finder du forbindelsen. Og du finder visdommen igennem din intuition, der faktisk guider dig. Guider dig tilbage til kilden af din egen skaberenergi. Så du præcis ved, hvilke handlinger du skal tage. Hvordan du kan transformere og genføde de her tankemønstre, du har herover. Fordi 10 skyer, det er det samme som sværd. Så det er faktisk 10 sværd. Så ved at tune ind, ved at stole på dig selv og kaste dig ud. Fordi at når vi har, jeg mener det er page. Jeg mener det er page. Jeg skal lige 2 sekunder. For det mener jeg. Og desuden den her, den er lige så freak og corny. Hvis jeg bare lige kan finde den. Jeg er ked af, hvis det lige tager lidt tid, fordi de har sat den her bog op på en mærkelig sjov måde. Vi nærmer os. Just a second her. Det er faktisk ridder. Okay. Så du har 2 ridder af bærer vand. Så det vil så sige, det er den pil den anden vej, der er page. Så det er ridderen. Okay.
så blev vi sgu lige lidt klogere af det. Men stol på, uanset hvad, have nu tillid til, at når du tuner ind og ligesom får alle de her stemmer her, og jeg får også en følelse af, at det ikke er ensbetydende med, at det er negative stemmer, det kan jo faktisk være dine forfædre eller dine forbindelser deroppe fra, der ligesom samler sig omkring dig for ligesom at give dig beskeder. Ture og springe ud i eventyret ved at tage lige ud af posen. Se hvad du føler, se hvad du mener. Læg dine planer klart for alle andre mennesker i forhold til, hvad dit plan er med dit liv. Og hvilke tanker du gør omkring andre mennesker i dit liv. Med genfødsel her, rebirth og kilden, tune ind. Det hele ligger klart. Altså det er den bedste vejledning. Genfind dig selv, genfød dig selv. Igennem din talekraft, og det er både i din kommunikationskraft i forhold til alle andre, men især også for dig selv. Fordi den største forhindring, fik jeg lige pludselig besked om, den største forhindring er faktisk den måde, du lader andre menneskers handlinger påvirke den måde, du kommunikerer med dig selv. Så kommer vi til the sneaky peaky, lige den sidste slinger i valsen her. Fordi, og jeg er ked af, hvis jeg lige, for jeg venter et vigtigt opkald. Dem her. Ja eller nej, orakel. Nogle nye banditter. Så, hvad kan være den sidste slutspurt i vejledningen her til den her situation her? Hvad kan være den sidste? Det er en vejledning her til din situation. Og så fik jeg lige pludselig den, der sprang lige i øjnene. Lad os se. Det første kort, det er nærm dig forsigtigt. Move on, altså kom videre. Genovervej din tilnærmning. Når du både har med at nærme dig forsigtigt, eller overveje den måde, du nærmer din tilgang. Ja. Tilgå det forsigtigt, og genoverveje din tilgang. Kom videre. Umiddelbart, som det kommer ganske tydeligt her, det er, at alt efter... okay, vent lidt. Så det har noget at gøre med, alt efter hvordan dine ord vil blive mødt. Okay, jeg fik lige at vide, kig lige på kortene. Fordi hvis vi nu lige lægger kortene herover, okay, og kortene herover, okay. Fordi det giver god mening. Hvis det er, at når det er med vejledning om at kommunikere, der er ikke noget at komme udenom, du bliver nødt til at sætte ord på. Hvis det er, at det er denne her reaktion, du får, så skal du bare glemme det, og så skal du bare komme videre herfra. Så bliver du nødt til at låse nøglen og smide nøglen væk, altså luk døren. Hvis det er, at du ligesom får en fornemmelse af, at det ligesom er, det er lidt positivt, der kommer ind,
Det der med, at de også gerne vil springe ud i det sammen med dig, og have lyst til at genføde det her venskab, eller denne her situation her, jamen så, hvis det er det, du kan fornemme, så er det, så skal du tilnærme dig, eller nærme dig forsigtigt, fordi ellers så kan du risikere, at der kommer yderligere misforståelser. Så det er i hvert fald det er vejledning til herover. Vejledning til herover, det er, hvis du så får den her med, at du igen bare får en afvisning, og at du igen bare bliver mere og mere usikker, og mere og mere i tvivl om, fordi uanset hvordan du tilgår tingene, og især hvis der vedkommende har et misbrugsproblem, og generelt set, jeg ved ikke hvorfor jeg fik noget narcissistiske tendenser herinde, for der er ikke nogen af os her, der er psykiater eller psykologer, men hvis de er faktisk rigtig pisse ligeglade med dine følelser, og et eller andet sted negligeret dem, eller så allerede ved første indgangsbillet får jeg ind, der er der de her 3 vejledninger, du kan gøre. Herover, hvis de viser sig tillid til at kommunikere med dig tillidsfuldt, så vær forsigtig i din tilgang. Hvis de bare hele tiden affærdiger dig og er ligeglade og kaster dig over et hjørne, og du føler, at du igen bliver låst, så væk. Og det samme også herover. Så jeg kan fantastisk smukke dejligt dig. Det var det, jeg så i din læsning. Jeg håber, du fik rigtig, rigtig meget ud af det. Jeg vil ønske dig rigtig meget held og lykke med det hele. Husk som altid for freaks skyld at passe rigtig, rigtig godt på dig selv. Fordi du er altså den vigtigste person i dit liv. Men uanset hvad, skal det. Tak fordi du var her. Tak fordi du så med. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i næste læsning. Hej! Hej med dig. Du er simpelthen blevet tiltrukket til snak. Nummer 2 her med verdenen. Jeg mener 100%, at den her verdenen muligvis har noget at gøre med, som jeg faktisk sagde indledningsvis omkring de her forbindelsesting her. Stadigvæk får jeg en klar fornemmelse, uanset om korts oprindelige betydning er sådan eller ej. Det der med, at jeg virkelig har en fornemmelse af, at når det er, at du søger vejledning omkring til din situation, som du står i lige nu her, så er det her med igen, hvordan du ser verden, men også at connecte dig til verdenen. Det har og igen får jeg noget ind omkring, hvis det har noget med udblivelse af klienter, eller at du gerne vil sparkes i gang med et eller andet form for projekt. Det kan være, at du gerne vil ud i verden med din kunst, eller din musik, eller der er et eller andet i den stil her. Men lad mig lige se her. Kortet her er en reminder til at udvide din vision og og komme i gang med langt mere bredere muligheder. Lige præcis her. I den moderne alder af teknologi kunne dette specifikt referere til at kreere eller udvide et mere globalt netværk gennem internettet og social marketing. At være tiltrukket til det her kort, lad dig også vide, at du har ubegrænsede ressourcer til rådighed til dig, eller til rådighed for dig. Og nu er det tid til at tænke stort. Som de siger, at verden er din oyster. Så gør dig klar til at gobble op. Men ja, det var netop den følelse, jeg fik det her med network, med marketing, med et eller andet.
Så jeg tænker, at når det er, for lige nu, der føles det som om verden, den ligger fjernt fra dig. Men lad os gå ind og se, hvad stjernedragerne... Ja, sorry. Heroppe, der har vi stjernedrageoraklerne, og så har vi telepatioraklerne. Hernede, der har vi tarotkortene, vi har Osho Zen, vi har tarot af modsætninger, og vi har Rider-Waite. Lad os gå ind og se, hvad stjernedragerne ligesom kan ligesom komme med af vejledning, eller hvad alle kortene i den forstand kan komme med af vejledning, og jeg får godt nok lige den her der. Sådan der. Og så tager vi lige orakelkortene med det samme. Jeg kan godt forstå, fordi i allerede start nummer 1, der viste den, at den bare ville sprøjte ud med alle verdens kort i den ene eller den anden facon her. Nå. Jeg har aldrig noget, jeg skulle have sagt alligevel. Piv, piv. Det første kort, det er forståelse. At kigge på begge sider. Forståelse. Og jeg kan ikke lade være med at se, at der røg heroppe fra kraniet af, faktisk næsten bliver tiltrukket af den her verden. Af verdenskortet der. Lad os gå herover og vende de her to her. Det er ånd. Din ånd er... jeg skal lige have noget hjælp. Google Translate as my body, eller er den? Fordi din ånd er ved at blive sublimeret. Okay, fair nok, men hvad freak betyder sublimeret? Altså det betyder simpelthen det her med at overgå fra fast form til en form for gas. Altså ligesom blive omdannet til fra fast form til en form for energi. Det kan også være en sexuel energi, hvis du forstår sådan en. Jeg tænker måske, altså det, med mindre du er der, hvor du gerne vil være ude i en OnlyFans. Jeg skal ikke kunne sige det. Eller, lad os lige se på det næste kort her. Følelser. Kig ind i dybden af dine følelser. Okay. Vel. Den er lidt tricky i forhold til den følelse, jeg får ind med selve verden her. At connecte dig med verdenen. Vent lidt. At du skal forstå, at selvom din ånd et eller andet sted har brug for de her faste strukturer, bliver du nødt til, okay med røgen her, og bliver nødt til at se på hvordan verden er i dag. Altså du bliver nødt til at forstå begge sider. Hvad det er folk de har brug for, og hvad du har brug for. Og der har de andres emotioner eller følelser virkelig, virkelig en stor betydning. Så jeg tænker, at du skal, den måde, du skal marketing dig selv på, for jeg har en følelse af, at det har noget med det at gøre. Især hvis det er, at du føler ikke, at der kommer klienter nok ind, eller at der er ligesom en nedgang i klienter, eller at der er nedgang i bestillinger på din kunst eller musik. Der er et eller andet her, hvor jeg virkelig, altså det er den følelse, jeg bare bliver ved med at få. Så er det virkelig vigtigt, at fordi igen, når det er, du kigger ind i dybderne på din egne emotionelle tilstande, og begynder at bruge det som en form for åndelig energi, så vil du forstå, hvordan du præcist skal marketing eller netværke dine evner og din kunden får jeg ind. Og lige pludselig fik jeg også noget om arbejde at gøre. Okay, men igen, det er en generel læsning, så derfor så kommer alle beskeder og indtryk og syn og alt muligt bare sprøjtende ind fra sidelinjen af. Men lad os kigge, og lad os se,
hvad det er, at de forskellige tarotkort ligesom kan bidrage lidt til en større forståelse eller vejledning til. Og for at det ikke skal være løgn, så har jeg en lille teaser herovre ved siden af. Nogle Spirit Noise kort, som jeg tænker, vi skal bruge som det sidste led i kæden. Yes. Så det glæder jeg mig til. Nogle helt nye kort. Men lad os lige få delt kortene ud her, så vi lige kan blive lidt klog på situationen. Den der. Jeg får den der. Jeg er usikker. Nej. Sådan der. Og så går vi over og tager dem her med det samme også. Der var en her. Og den næste. Der er den her. Og så er der den her. Og den her. Sådan der. Og vi kigger lige på midten her først. Det første kort, det er, at du har 8 bærer. Det næste kort er dronning af stavene, og det er i den positive forstand. Men dronning af bæren, dronning af stavene i den negative forstand. Det næste kort, der har du kongen af sværdene i den positive forstand. Og så har du tre bærer i den negative forstand. Aha. Det, jeg synes, der er lidt pudsigt, det er faktisk, at der er bæger på hver sin side her. Og også især, når vi har noget med emotioner, så følelserne heroppe at gøre. Der er i hvert fald nogle ting følelsesmæssigt inde i dig, som du simpelthen bliver nødt til at gå væk fra. Og det er simpelthen fordi, de tjener dig ikke længere. Og jeg tænker, det er derfor, at emotionskortet er kommet her, at kigge dybt ind. At kigge ind i dybden af dine emotioner, eller af dine følelser. Fordi du har 3 bæger og 8 bæger. Og herover der får jeg klar en fornemmelse af det her med, at for at du kan skabe den udvidelse og vækst, som du virkelig, virkelig gerne vil med at komme ud i verden, så er der noget, som jeg sagde, ikke rigtig tjener dig længere. Der er noget, hvor der er nogle ting, der følelsesmæssigt holder dig tilbage, som faktisk forhindrer dig i din vækst og i din livsfremskridt.
Og det er derfor, du bliver nødt til at gå væk. Og jeg tænker også med at kigge til begge sider, så tænker jeg, at det er det der med, hvad har jeg brug for, hvad har jeg ikke brug for mere nu? For jeg har virkelig en klar fornemmelse af, det er der, hvor spirit, det der med, at din ånd er i gang med at blive fra fast form til flydende. Og det er derfor, du bliver bedt om at gå væk. At der er nogen, og det er derfor, du bliver bedt om at virkelig, altså vejledning er simpelthen seriøst bare, at du skal virkelig kigge ind i det, der holder din egen vækst tilbage. Fordi, lad os sige, det har noget med klienter at gøre. At der er enten nedgang i klienter, eller at klienterne bliver væk. Så er det fordi, at det alt sammen har noget med energi at gøre. Fordi måske det er der, hvor du følelsesmæssigt har svært ved at connecte dig med andre mennesker med de 3 bærere her, fordi at du er kommet så langt videre nu. Og når det er, at du er ved at opgraderes, når det er, du er ved at blive fra fast til mere flydende, jamen så er der jo klart også straks meget mere bevægelse. Og du vil også forstå tingene på et meget højere plan. Hvilket kongen i sig selv giver virkelig god idé om. Fordi altså, det er som om, at du... måske er det også derfor, at dine klienter bliver væk. Fordi du faktisk er ved at levele op spirituelt eller åndsmæssigt. Okay. Fordi at hvis du skal marketing dig selv, så er der igen nogle udtjente følelser, der bliver nødt til at væk. Fordi du bliver nødt til at koncentrere dig og tilgå denne her planlægning, denne her strategi, du ligesom skal gøre for at gøre opmærksom på dig selv. Der er det virkelig vigtigt, at du bruger den maskuline kraft i din beslutningstagning. Altså den maskuline energi med handling. Du bliver nødt til at, de tanker og meninger, du får, bliver du nødt til at sætte klokkeklare handlinger bagved. Med dronningestavene her, der faktisk vender på den negative facon. Der får jeg med det samme, at det har kædet sammen med noget med dine følelser her at gøre. Fordi når det er, at man klamrer sig fast til nogle følelsesmæssige ting, som ikke rigtig kan lave dit drive længere, så mister du dit drive. Du mister din inspiration. Du mister din passion for de projekter, du går, og det liv, du gerne vil skabe. Jeg ved ikke, samtidig med får jeg faktisk også lidt måske en lille følelse af, at det måske også bare kan relatere til en kvinde, der er i omkring dig, som måske vækker den her tvivl og ubeslutsomhed i dig i forhold til, om du skal blive, eller om du skal gå. Så vejledningen er helt klart, at du skal gå. Du skal fjerne dig fra de situationer, der rent faktisk ikke er med til at skabe den ønskede vækst og udvikling, som du går og leder efter. Og måske rådgiver dig lidt forkert i forhold til, hvor vigtig marketing er. Hvor vigtigt det er at se. Prøv at vente lidt. Se på begge sider. Prøv en gang at lægge mærke til jorden. Den er sort herovre, så den lys herovre. Og røgen blæser over på den lyse side.
Så måske er det en lidt ældre kvinde, som måske meget bevidst sætter den her tvivl i dig, omkring om du har det rigtige drive, om du har den rigtige passion for det, du gerne vil sprøjte i gang med, hvor at du virkelig føler et eller andet sted, at du bliver holdt tilbage. Lad os se herovre. Du har laziness, dovenskab med 9 vand. Du har The Master. Og det er jo det ultimative fede ved det sæt kort, jeg har her. Der er nemlig et ekstra kort. Det ekstra kort er The Master. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg med det samme får kædet masteren sammen til kongen her. At det kan være måske, at der er en maskulin energi, der faktisk kommer og prøver på at hjælpe dig med den her planlægning. Hjælpe dig med den her beslutningstagen. Hjælpe dig med de udfordringer, du eventuelt står med i forhold til hende her. Så har du dronning af regnbuen med blomstring. Du har 3 vand med fejring. Og vi dribler herover. Og så det næste her, der har du 7 stave. Du har djævlen. Du har mådehold, eller udholdenhed, der vender på hovedet, og jeg gider ikke stå på hovedet. Og så har du styrke, det 8. trumfkort. Wow. Men alligevel, slap nu helt af her, fordi herover der har du hele 3 trumfkort. Hvor de 2 af dem rent faktisk ikke måske lige. Djævlen her kan symbolisere det, jeg lige har snakket om omkring nogle usunde tilknytningsmønstre, som ligger dybt forankret, fordi du føler rigtig stærkt for nogle ting, men som ikke rigtig faktisk bringer dig nogen som helst vegne. Igen, du kan se, der er en kvinde og en mand, der er lænket til en pæl her. Men hvis man ser nærmere, så er lænkerne omkring halsen, den er faktisk ikke så, fast, så de kan ikke lade mig stadig bare tage de der lænker af og komme videre i teksten her. Hensigtsmæssige vaner får jeg ind her. Eller adfærd. Samtidig med er det også bare vigtigt for mig at fortælle, og især for de 7 stave ligger her, at det giver mig altså lige lidt the creeps her, fordi at igen den negative dronning ligger her, og enten så er det dig, eller denne her anden moden kvinde, vi er inde og snakke om her, fordi at hun er, jeg kan ikke lade være med og spekulere på, om hun eventuelt er mådehold, der ligger på hovedet, og djævlen i sig selv, fordi 7 stave ligger her. Fordi du kan se, at det er en person, der virkelig føler, at han skal forsvare sine handlinger. Og det er der, hvor jeg har en følelse af, at det er der, du er, skatte. At du virkelig skal forsvare alle dine handlinger. Men netop ved at forsvare dine handlinger, det er jo en styrke i sig selv. Altså, ingen tvivl om det. Det er jo en styrke i sig selv. Og djævlen er jo den her magiske forfører. Så det kan være, at djævlen her bare et eller andet sted ganske simpelt symboliserer, at nogle gange så skal du tage nogle mere, du skal i din marketing eller forbindelse til verden i den her situation, du står i. At det måske er der, hvor du skal bruge lidt list, lidt forførende list, til virkelig at få folk hugt på det, du har at tilbyde.
Du skal bare passe på med ikke at miste jordforbindelsen, og du skal passe på med ikke at, begynde at gøre det som en usund vane. Men brug det her som en styrke. Fordi hvis du går hen og gør det til en stationær ting af det, du gør, så kan du risikere at ryge i ufør. Det er i hvert fald vejledning herover i det her. Når det er, vi så kigger herover, så fortæller det mig et eller andet sted med, at du faktisk er nået rigtig langt. Følelsesmæssigt også. Og jeg tror, det er derfor, du bliver bedt om at kigge meget dybt på, hvad der ikke tjener dig længere. Hvad du bliver nødt til at give slip på for at fortsætte din udvikling og vækst. Både menneskeligt, men også i din udveksling og forbindelser med andre mennesker. Fordi det betyder bære rent faktisk også. At det er den følelsesmæssige forbindelse, du har til andre mennesker. Og i det sociale tumlerum. Fordi du kan godt have en tendens til at måske læne dig lidt tilbage, fordi du mener, at du har opnået rigtig meget. Det de så beder dig om, det er, at selvfølgelig skal du huske at slappe af, men pas på med, at denne her afslapning ikke bliver til direkte dovenskab, hvor du har en følelse af, at tingene bare kommer af sig selv, fordi det gør tingene altså ikke. Med The Master her, igen har jeg en connection med de her to her. Fordi enten symboliserer ham der dig, hende her kan også sagtens symbolisere dig. Okay? At du skal være bedre til at begynde at tage vare på dig selv og din egen energi. Og at du skal være bedre til at begynde at se de små mirakler i alt det, du skaber omkring dig på det. Og det dine evner rent faktisk kan gøre til verdenen. Ham her, som sagt, kan symbolisere dig, men han kan også symbolisere en moden herre her, som faktisk kan vise sig at være din master, som kan vise sig at være din guide, som kan vise dig at være din hjælper. Men han vil ikke hjælpe dig, han vil ikke gøre arbejde for dig. Han vil pike dig til, at du lærer ved at gøre tingene selv. Han vil tease dig til at tage de beslutninger her. Han vil tease dig til at begynde at se lidt mere logisk på tingene. Han vil tease dig, så du faktisk begynder at både se ham som en mester, men også finde mesteren ind i dig selv, så du kan begynde at fejre dine succeser. Så du kan begynde at få denne her blomstring, så du kan begynde med, hvor det er, du ikke er god til at tage vare på dig selv, eller tage dig af din drive, tage dig af din passion, tage dig af din kreativitet, tage dig af din transformation, alt det du gerne vil skabe, men hjælper dig til at virkelig blomstre. Få jordforbindelse. Vær omsorgsfuld over for dig selv. Vær medfølende over for dig selv. Vær mere venlig over for dig selv, og i den grad komme med så mange virkelig smukke, blomstrende inspirationer og idéer, så du virkelig kan begynde at springe ud i verden. Som sidste teaser, den sidste vejledning, du har brug for med din situation her. Det er det her. Det er faktisk ja-nej-orakler. Så lad os se, om de kan komme med en slap dog af. Slap dog af. Så slap dog af. Ja vel så. Lad os se. Vær tålmodig. Deal with it later. Tag fat på det senere. Vent for en bedre mulighed. Eller tilbud. Vent for et bedre tilbud.
som jeg kan forstå, som jeg skulle lige mærke ind, hvad det er, de mener med det her. Som jeg ligesom kan forstå, det de mener med det her, det er, i den situation, du har brug for lige, i den situation, du står i lige nu, skatte, og hvor du virkelig, virkelig har brug for vejledning, der bliver du nødt til at være tålmodig. Fordi der vil komme et bedre tilbud. Så derfor er der nogle ting, som du bliver nødt til at kigge på en senere dato. Og jeg tænker, at det de mener, det er, at du skal først finde ud af, følelsesmæssigt, hvad det er, der forhindrer dig i din vækst, så du har mulighed for at gå væk fra det. Og jeg tænker, det er der, hvor du virkelig skal være tålmodig med at komme ud i verden. Virkelig bare være tålmodig. Fordi der er altså nok at fejre. Netop fordi der er et bedre tilbud derude. Der er en bedre vej, der er en bedre mulighed, end det du faktisk fik jeg lige på sin, det du er blevet guidet til. Så derfor, marketing og det, networking og alt det, det kommer. Men der kommer en bedre måde at gøre det på. Sjov, han ligger herovre, ikke? Og du skal ind og finde mesteren i dig selv. Så jeg kan fantastisk smukke dejligt dig. Det var simpelthen det, jeg så i din læsning. Jeg håber, du fik rigtig meget ud af det. Selvom noget af det, synes jeg faktisk virkede lidt frem og tilbage og lidt underligt. Men når ja, hver gang det virker underligt for mig, så giver det så meget god mening for dig derude. Så held og lykke med det. Husk som altid at passe rigtig godt på dig. Okay? Fordi du er altså den allervigtigste person. Uanset hvad. Men tak fordi du var her. Tak fordi du så med. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i næste læsning. Hej! Hej smukke dig. Der er simpelthen blevet tiltrykket stak nummer 3 her. Og 3, der vender på hovedet, men med blomstrende overflod. Ja. Som sagt, så får jeg klart en fornemmelse af stadigvæk det her med, at du står i en situation, hvor du føler, at uanset hvilken retning du tager, eller uanset hvilken tiltag du tager, og alt muligt, så er det som om, som om der ikke er nok, som om du nærmest sulter, som om du føler, at alting, som jeg også sagde, nærmest alting, hvad du prøver på at opnå, nærmest smuldrer. Og igen, jeg tænker, det er derfor, du bliver tiltrukket af stak nummer 3 her, fordi den vender på hovedet. Igen, fordi, som jeg også sagde, at jeg tolker tit dem her, som om, at der er en direkte blokering over for dig, i forhold til at opnå den her blomstrende, det her blomstrende overflod. Men blomstrende overflod er jo faktisk et vidt begreb, fordi rigdom for eksempel. Hvad er det, du ser som rigdom? Er det snas mange penge? Eller er det bare at have et godt hjem, og have et godt liv, have et godt helbred? Overflod kan også være at hvile i sig selv. Have det godt med sig selv. Så blomstrende overflod spænder jo faktisk rigtig bredt. Så det er jo igen dig, der er eksperten, og dig, der skal vurdere, hvor det er, du mener, hvad blomstrende overflod eller blomstrende rigdom er for dig. Lad os gå ind og se. Nej, undskyld, nu gør jeg det igen. Dingelingeling, tinglingelag. Heroppe, der har vi orakelkortene. Det her, det er stjerneoraklerne, og det her, det er som sagt telepati-orakelkortene. Hernede, der har vi tarotkortene. Herovre, der har vi Osho Zen, og vi har tarot af modsætninger, og vi har Rider-Waite. Og for det ikke skal være løgn, så har jeg også en lille snas operation lige herover.
Nogle spritnye kort, som aldrig har været rigtig brugt eller vist før. Så der tænker jeg, at den tager vi som lige den sidste snack til den aller sidste eventuelle vejledning, dem der op end måtte synes, vi skulle have brug for, eller at du har brug for. Men lad os dive ind, og lad os se, hvad stjernedragerne her, de ligesom kan komme lidt med af en lidt mere større forklaring eller åbenbaring i forhold til, hvordan det kan være, at du er blokeret i at manifestere det her overflod. Fordi det er faktisk den umiddelbare følelse af, at det er som om du føler, at du bare er blokeret i at lave fremskridt. Og igen husk nu, at overflod eller rigdom, det er, hvad du tolker den overflod eller rigdom end måtte være. Børn, familie, hjem, karriere, penge, tingling-tang, alt det der. Lad os gå ind og kigge. Der har du bliss. Og jeg får bare følelsen af grib dagen. Og jeg fik bare et spørgsmål, og det var sådan set, har du mere travlt med, hvad det er, der mangler i dit liv, end at rent faktisk bare nyde dagen? Og se hverdagens små mirakler, eller er du mere fokuseret på, hvad det er, der mangler i dit liv? Det var et spørgsmål for dem deroppe. Lad os gå her og kigge. Marriage. Altså ægteskab. Okay, den havde jeg ikke lige set komme i korten. Ægteskab af sjæle er unionen af to guddommelige modsætninger. Aha. Okay. Så jeg ved ikke, om du går, om rigdom for dig har noget med ægteskab at gøre. At du måske mangler lidt, at tossen faktisk begynder at lægge på knæ og begynder at gøre lidt mere seriøse tiltag i jeres forhold måske. At det er det, som du ligesom vurderer som den absolute rigdom. Sjæleægteskabet er forening af to guddom. Prøv at vente lidt. Sjæleægteskabet er foreningen af to guddommelige modstandere. Jeg skal lige have den gentaget for mig selv en gang til. Sjæleægteskabet er forening af to guddommelige modstandere. Ha. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg får det kædet sammen med følelsen af ikke at have nok. Det er en modstand. Og det der med at nyde og have nok i sig selv, at det er jo ligesom to modsætninger. Så kan videre, om det er der vejledningen også ligger i det her med, at smid nu hvilesesring på begge dele. Altså foren dig med både de mørke og de lyse sider. Fordi det har. Lad os gå ned og se. Men igen, det kan jo måske også godt være, at du mangler, at tossen begynder at smide sig på knæ, eller ligesom lave en større commitment i jeres forhold. Og det sagtens også bare kan være der, hvor du føler, du er blokeret på den her overflod, den her overflodsrigdom.
Men uanset hvad du føler dig, du er blokeret i, og hvad der ikke vil lykkes for dig, så er det en direkte modsætning i forhold til at begynde at nyde alt det, du rent faktisk har. Og det bliver jeg ved med ligesom at køre i ring. Ja, men lad os se det her. Om vi kan blive lidt kløhøver på resten her. Ja, vejledning om eller din situation og vejledningen til den. Spændende, spændende, spændende. Og nu ligger det bare som et par grøbølser, så jeg prøver lige at få den sat ordentligt herhen. Sådan. Yes, sir. Sådan der. Og sådan der. Ja. Vi går ind og vender dem her i midten først. Det første, gider du da? Det første kort, det er 2 sværd på den positive facon. Det næste kort, det er 2 stave i den negative facon. Det næste kort, der har du 5 mønter i den negative facon. Og den sidste her, der har du kongen af stavene i den positive facon. Vejledningen til dig, det er, at du står igen, når du har de her 2, som det første er det første. Du har altid et valg. Og jeg kan ikke lade være med at ligesom se lidt på, at de 2 negative aspekter ligger i midten, og de 2 positive ligger herude i yderområdet. Og især med den her følelse af blokeringen, at du ligesom ikke rigtig den rigdom du søger efter er så tæt på at du næsten kan smage den, men for langt væk til du rent faktisk kan omfavne den. Sorry, der var lige noget vigtigt. For når man føler, man bliver ved med at stræbe efter noget, der er så tæt på, men alligevel så langt fra, undskyld mig, men så føler man sig freaking også bare frustreret. Taler igen af en erfaring. Og ud fra de erfaringer, jamen igen, så kan jeg kun vejlede i samarbejde med dem deroppe ud fra det. Fordi når det er, man klatrer, når det er, man føler, man klatrer tættere og tættere og tættere op mod målene, jamen så, er det der, hvor at tingene, fundamentet under fødderne, de godt kan begynde at smuldre. Plus at jo mere desperat man bliver for at ligesom komme til tops, jo mindre fokuseret bliver man på at få faste holdepunkt, så man rent faktisk kan holde sig selv fast, så man ikke lige pludselig griber fast i noget, som får en til at vælte ned igen og skal starte forfra igen.
Fordi det i sig selv kan give en følelse af, at man simpelthen ikke er nok. Og også, at man faktisk føler, at alle de værdier, man har inde i sig, er virkelig svært at få implementeret i sin ydre materielle verden. Og man kan faktisk godt få en følelse af, fordi 5 mønter er også symbolet af mangel, af fattigdom, af følelsen af ikke at være nok. Og der i sig selv, så mister man fuldstændig jordforbindelsen. Og også med de her forrullede gardiner, der føler jeg også, at vi har det der med, at man føler sig isoleret, eller man føler sig lukket udenfor på en eller anden finurlig faconfis. Men det tvinger også en et sted hen, hvor at du kan ikke finde ud af, hvor det er, du er i ubalance. Eller hvor du har behov for at få balance, hvis du ikke bliver gjort opmærksom på, hvor der er ubalance. Og det giver jo så god mening. Du kan ikke skabe harmoni de steder, hvor at, der er uharmoni. Og det er igen med modsætningernes valg her. Og sjovt nok også med modsætningerne herover. Sjæleægteskabet. Nu skal jeg lige finde den igen. Sjæleægteskabet er forening af 2 guddommelige modstandere. Der ender derude måske. Fordi lige nu, der føler du rent faktisk bare har brug for at gøre en masse. Fordi vi har med stave, vi har med det her skaber, altså din livskraftsenergi. Den energi, du bruger med til at skabe dit liv. Og den er lige nu meget, meget porøs. Den er fyldt med faldgrupper. Og det er der, hvor at du skal gå ind, i stedet for at have behov for handling, i at manifestere det her overflod, som du er blokeret i. Du er blokeret, fordi at dine handlinger er for useriøse. Du er også blokeret i det, fordi dine værdier måske ikke helt stemmer overens med virkelighedens verden. Måske du rent faktisk har for mange forventninger. Så er det sagt, her på kanalen bliver tingene spyttet ud som skidt fra en spædkalv af. Det du ikke i stedet for, vejledning og råd til dig i din situation, det er, sæt dig ned. For det første, nyd det du allerede har. Nyd freaking alt, fordi du har så mange ting at være glad for. Fordi når det er du, i stedet for at se på, hvad du mangler, så begynder du mere at fokusere på, hvad du har. Og finder glæden og lykken i. Selvfølgelig skal du stadigvæk være med ægteskabet her fokuseret på det, du mangler, og det, du faktisk rigtig gerne vil skabe. Men også fokusere på nydelsen i livet. Nyd der, hvor du er lige nu og her. Fordi i stedet for at famle dig rundt i blinde og tage det ene valg efter det andet, uden former for refleksion og uden rigtig nogen målsætning eller en direkte planlægning, så i stedet for at sætte dig ned, luk øjnene, du kan se, hun har bind for øjnene her, og virkelig begynder deep dive ind i din underbevidsthed, ind i dit aller indreste indre. For det er her, hvor vejledningerne de begynder at komme til dig. Hvor er din kommunikation, fordi i stedet for at se det, du gerne vil opnå, så skal du ind og føle, mærke og sensualisere det, som du gerne vil opnå. Og der gælder det om din egen indre kommunikation. For den indre virkelige visdom, den spirituelle, intuitive visdom, vil hjælpe dig med at finde inspiration, finde alle idéerne,
finde logikken og finde den intellektuelle freaking awesomeness, du har. Ved at forholde dig i ro, i stedet for at hele tiden skal handle på et eller andet. Fordi når du connecter dig med den del, kommer kongen i spil. Hvor du faktisk kan begynde som en mester. I stedet for at famle dig rundt som en lille dreng i blinde, så tager du den maskuline power livsenergi frem. Hvor du virkelig tager ansvar for alt det, du gør. Du er virkelig, meget, meget driven. Du læner dig mere tilbage i dig selv. Du er den fødte, naturlige leder i dit eget liv. Husk, hende her kommer til spil også. Du tager magten hjem til dig selv igen. Du tager ansvar for din drive. Du tager ansvar for din passion. Din viljestyrke vil simpelthen eksplodere. Så i stedet for at famle rundt, og hele tiden gå og være fokuseret på at føle, at du ikke har nok, og at du ikke er nok, og at dine værdier ikke hammer overens med det, du gerne vil skabe i dit liv. Det er fordi, du har for høje forventninger. Og det er simpelthen vejledning. Det er, du bliver altså nødt til at gå ind, også med modsætningerne her. De indre værdier og det indre spejl skal sådan set kunne spejle sig i vandoverfladen med de ydre. Hvis dine indre værdier ikke stemmer overens med, hvad der er logisk set realistisk for dig at opbygge, jamen så vil du hele tiden lede efter at få alt muligt, der er umuligt for dig at få. Igen, det er lidt ligesom, jeg ved ikke hvorfor jeg fik nøgler fra Nordens visdom ind med Balder. Idealisme, vær realistisk. Vær realistisk. Okay, lad os drible af, og lad os få det her vand. Du har The Creator. Det vil så sige, du har også kongen af stavene, kongen af ild herover. Du har forståelse, og det er page af vand. Så har du postponem udsættelse, og det er 4 skyer, eller clouds. Det næste du har, det er sorrow. Normalt så vil jeg vende dem derovre med sammen, men jeg har så meget skulle have sagt herovre. Fordi udsættelse og sorrow, altså sorg, at sørge, det er faktisk det, du gør lige nu. Du udsætter din egen vækst, fordi du hele tiden udsætter det, du gerne vil opnå. Fordi du famler dig rundt i blinde, du føler, du ikke har ressourcer, penge eller whatever nok til at fuldføre det, du gerne vil udføres. Prøv at lægge mærke til billedet her. Hun er grå, hun er kedelig, der er en ramme her, hvor der er farver i, og hun står bare udefra og kigger ind. I stedet for at gøre det, så bliv din egen freaking creator. Bliv din egen kreatør. I stedet for at sidde og være ked af, hvad du mangler, og hvad du ikke har, og hvad du godt kunne tænke dig, så forsøg at give dig selv en omsorgsfuld forståelse af, at selvfølgelig er det okay at sidde og savne og mærke, at man mangler noget, og at der er noget, ting, man gerne vil have. Men man må ikke grave sig selv ind i sin egen lille puppe, så det er bedre at have en forståelse for, og også med patience lille nysgerrige facon, ikke? Fordi så er det at finde din egen kreatør, find din egen leder, find din egen autoritet, og forstå og sætte dig selv fri. For ved at hele tiden udsætte tingene, fordi at maleriet altid ser bedre ud, når det bare hænger på væggen, i stedet for at tage lortelaget ned, male det over, så start med at finde farver
farveladen frem og bare klaske farver på det der lærred der. Fordi igen, du er din egen kreatør. Det er dig, der bestemmer farverne på dit lærred. Så i stedet for at sidde med de her to her, sæt dig selv fri. Lær at forstå meningen med livet. Meningen med livet, vi vil aldrig... vi vil faktisk ind til den dag, hvor vi har vores sidste etværelses med låg. Der vil der hele tiden være nogle drømme, vi gerne vil gå efter. Du skal forstå dine drømme. Du skal ikke sørge over dine drømme. Hvis du sørger over dine drømme, bliver de ikke til virkelighed. Det første kort her, der har du dronning af stavene i negativ facon, eller den vender på hovedet, og jeg gider ikke stå på hovedet. Det næste, der har du 8 sværd. Den næste, der har du mønternes S, der vender på hovedet. Og den næste, der har du 10 eller bæger, der vender på hovedet. Jeg tænker meget over, at det her, det rent faktisk måske er grundlaget til, hvorfor du rent faktisk står i den situation, du står i på det nutski. Fordi umiddelbart, så giver det mig en klar fornemmelse af, at der har været noget familietamtam, som et eller andet sted har været din drøm, men som viste sig at være en total fiasko. Du har været følt dig virkelig hængt op. Virkelig følt dig hængt op. Og tit og ofte, når man får lige det her kort her, så den oprindelige betydning, og hvad jeg også hælder lidt til i den her situation, det er sådan set, at det er ikke altid din egen gøren, der gør, at du havner i den situation. Det kan rent faktisk godt være foranledet af andre mennesker, af andre personer omkring dig, der gør, at du føler, at du står sådan her stoklåst fast. Det kan måske godt være, at kortet her symboliserer et tidligere forhold, der er gået fuldstændig i vasken. Den her lykkelige familie, der faktisk ikke var en skid særlig lykkelig alligevel, der endte med... Men det kan samtidig med også godt betyde et eller andet sted, at det er noget familiært. Fordi vi har mor, far og børn. En følelsesmæssig fuldendelse, der rent faktisk ikke har været en følelsesmæssig fuldendelse alligevel, men at... Jeg blev lige stoppet, fordi det faktisk også kan være, at du er i det forhold. Igen, vi har med ægteskab. Fjolset ned på knæ. Den her blomstrende rigdom, som du går og leder efter. Famle dig rundt i blinden. Føle, at du ikke har hverken penge eller ressourcer, eller et eller andet værdi nok. Bla bla bla, og alt det her. Fordi 10, et-tal og et-tal, altså dem, der har fulgt med et stykke tid, ved for mig, og generelt set, okay, ikke kun for mig, men det har symboliserer en eller anden form for ny begyndelse, også 10-tal. Så alt det, jeg rent faktisk har forklaret herover, og det var nok derfor, jeg lige pludselig fik, der blev fandme ned med, jeg kan love dig for, der blev bare trukket i nødbremsen, så toget det bare gled hen af skinnerne, indtil det stod stille. Og jeg kunne virkelig mærke trykkraften der, fordi hold stop, der er et eller andet, du har misforstået her. Hvis min røv er spids,
og du står i en situation omkring, at det netop er et forhold, det her, jamen så kan det godt tyde på en forsinket ny begyndelse, at der er nogle situationer, hvor at du har følt dig låst op igen, famlet oven i blinde, ikke følt, du har nok værdi, og udsætter tingene, føler dig ked af det, fordi du ikke rigtig føler, du kan manifestere det, og rigdom og overflod. Så igen, det kan være et forhold til din kæreste, til din mand, til din kone. Det kan være i familie, det kan være i hvad som helst, der har noget med familiær grund at gøre. Fordi, som jeg hele tiden bliver ved med at sige, fokuserer du kun på det, du har af mangler, i stedet for at fokusere på det gode. Trust me, jeg tror, vi alle sammen, der har været i længerevarende faste forhold, livet igennem, som når en lidt mere moden alder, kan faktisk fint snakke med omkring det der, at vi havner altså nogle gange i en fælde, hvor vi sidder og er mere fokuseret på alt det fejl og mangler, der er i vores liv og i vores forhold, i vores venskaber, i whatever. At vi er så fokuseret i manglerne, i hvor vi er blokeret, hvor vi rigtig kan få den her fuldendte, fede fornemmelse. Hvor vi engang imellem skal have den her i nakken, så vi begynder at fokusere på det gode. Og det symboliserer de her kort faktisk også rigtigt. Altså alle de her kort, og også dem her. Alle kortene her. Fordi. Det er først, når du er låst fast, og du finder ud af, hvordan du er låst fast. Og når det er, du finder ud af, hvordan du ligesom er låst fast, om det er din egen gøren eller andre menneskers gøren, så er det først der, hvor du kan begynde at gå indad. For hun har bind for øjnene, ligesom hun har bind for øjnene, hvor du kan gå indad og lave en freaking deep dive i blandt andet dine egne handlinger, din egen tankegang, dine egne holdninger og dine egne meninger, samt at når det er, at du lukker af fra det visuelle, så du ikke kan se problematikken, hvor du begynder at blive nødt til at tænke over problematikken, er du faktisk også bedre i stand til at måske sætte dig i de andre menneskers situation. Og måske faktisk derudfra få en virkelig exceptionel fed indsigt på et så federe freaking dybere plan. Med dronning af stavene, der kunne det godt tyde på, at du mangler det feminine sans. Du mangler denne her omsorgsfuldhed over for dig selv. Fordi hvad du føler for dig selv, har du mulighed for at videregive til andre, og derudfra kan manifestere overflod, okay? Du mangler intuitionens kraft. Du mangler medfølelsen over for dig selv, fordi det er okay at længes efter noget, man gerne vil have. Man bliver bare nødt til også at virkelig være lykkelig og tage saft og kræfter hjem til sig selv igen. Altså virkelig stå i lederposition. Tag staven i den anden hånd og begynd at være din egen kreatør. Fordi igen, vi har altså 2 titaller her. Så det kan sagtens betyde, at lige nu der ser familielivet, eller din situation ser sådan her ud følelsesmæssigt, hvor at du har problemer med andre, mistrives i dig selv, eller du har nogle følelsesmæssige fejl eller mangler. Men det er stadigvæk en invitation. For du har nået rigtig meget, og du har mulighed for at få afsluttet rigtig meget. Du har også alle chancer for at fuldføre en så følelsesmæssig fed fornemmelse. Fordi det kan godt være, at du føler lige nu, at den kage, du har bagt, det er en freaking bare brændt på, og det hele bare noget pis. Men jo mere bevidst du bliver omkring at forene det dårlige med det gode, og det gode med det dårlige, så begynder
tingene ligesom måske sin mirakelstid. For når man når til det sidste trin på tavlen fra 1 til 10, så er det der, hvor at du begynder at have behov for at overskride dine egne følelsesmæssige grænser. For at ligesom påbegynde et nyt udviklingstrin. Fordi ressourcerne er der. Du har 1-tallet sammen med 5'erne her. Så du har 1-tallet herover på det. Du har alle ressourcer. Du har alle grundlæggende piller. Alle grundlæggende mursten for at kan bygge præcis det, som du gerne vil have. Så lige så snart, at du begynder at tage alle de her positive feedback til dig, og begynder at dyrke dem, selvfølgelig skal du også stadigvæk have ind og have undersøgt, og ligesom have plejet og have omsorg omkring de andre elementer. Bevares. Men så begynder der altså at ske ting og sager. Så kommer vi til det. Tjingelingelau. Skal vi ikke lige have en sidste vejledning i din situation lige nu og her med ja eller nej orakelkort. Så lad os se, hvad de små banditter de har i ærmet. Om der lige er en sidste vejledning. Nå, der er allerede 2 her, så det var jo easy peasy. Sådan der. Lad os se. Tag en chance. Det virker. I need some help. It seems assured. Det virker sikkert. Har jeg lige Google Translate mig frem til. Og det næste her, det er, at det er bedre at vente. Det er bedre at vente, indtil det virker sikkert nok til at tage chancen. Den skulle lige ind og vende og dreje, hvordan de lige vil have, at jeg skulle formulere den ud. Og igen, fordi der er nogle ting, du skal have ind og arbejde med, okay? Der er lige nogle aspekter, som du skal ind og arbejde med. Derfor er det bedre at vente til, at du har arbejdet så meget med de her lidt negative aspekter her, sådan så det virker mere sikkert for dig at tage chancen og lave et freaking deep dive. Spring ud fra 10. etage uden faldskærm, for der er nok nogen, der skal nå at redde dig og fange dig, inden du rammer jorden. Er jeg nu meget ganske sikker på. Så igen, vejledning stort set. Se på det, der holder dig tilbage. Se på det, der ikke virker for dig. Men samtidig med, du begynder, jeg tænker faktisk, du allerede begynder fra nu af at blive mere og mere fokuseret på at nyde dagen. Omfavne dagen. Og virkelig begynde at se de små bøvser af mirakler, der rent faktisk sker omkring dig. For når du begynder at filosofere over det og fokusere på det, så vil du ganske naturligt manifestere blomstrende rigdom, blomstrende overflod. Så det var det, jeg så i din læsning. Jeg håber, du fik rigtig meget ud af det. Jeg vil ønske dig rigtig meget held og lykke med det her, og husk nu for freaking, vi har alle sammen, og vi alle sammen vil og kommer til at stå i den her situation, okay? Så det er ikke bare dig, det er os alle sammen. Vi som mennesker er gearet og wired til at ryge de fælder her, okay? Så held og lykke med det, okay? Men husk freaking at passe rigtig godt på dig, fordi du er bare den allervigtigste person, okay? Så pas rigtig godt på dig. Tak fordi du var her, tak fordi du så med, og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i næste læsning. Hej!